alle børnene. Velkommen i Herningcenteret her til et pre-show til Dansk Melodi Grand Prix, som jo afvikles næste weekend den 23. februar. Vi skal møde en kvinde, som har været mange år på banen. På banen her, hun har deltaget i The Voice. Hun har sunget selv opvarmning for Sanne Salmonsen. Hun har skrevet sange til Sanne Salmonsen. Og nu er hun altså med her. Den anden gæstestjerne, vi har også, han er jo lokalkendt. Ja, er der nogen, der siger? Han kommer oprindeligt fra Herning af. Er du frisk ud fra X-Factor 2018 sidste år og med? Og det de begge to altså har til fælles, det er, at næste weekend, der står de på den store scene til Dansk Melodi Grand Prix 2019. Glæd jer, mine damer og herrer, og tag rigtig godt imod Lilo og Sigmund! Lad os bare lige høre en gang. Lilo, hvornår startede hele din musikalske karriere? Hvor gammel var du? Nogle siger jo 3 år, andre siger det. Hvornår startede din? Min musikalske karriere startede, da jeg var 5 år på Børnehaven, hvor jeg optrådte med Hallo Hallo, som er en melodigrampræsang fra 1990. Så Hallo Hallo var simpelthen starten på din karriere, der så i dag står her, hvor du jo blandt andet har skrevet sange for selveste Sanne Salmonsen. Danmarks rockmama har du skrevet til. Ja. Hvilke? Jamen, jeg har skrevet et blandt andet nummer på hendes nye plade, der hedder Hvor er jeg så? Ja. Og så har du jo også, du synger selv og har også lavet opvarmning til Sanne Salmonsen, når hun er ude og lave koncerter og sådan noget der. Det er rigtigt, det er sandheden. Ja, det er sandt, det er rigtigt. Det er Danmarks nye sande, står lige her med det. Nå, okay. Godt. Og så, Sigmund, er det godt at være hjemme? Det er så dejligt. Hvor fanden er Herning? It's right here! Sådan. Du skal også være med næste weekend. Yes. Hvad gik der igennem hovedet på dig, da du fik at vide, at Sigmund, du skal være med i Dansk Melodi Grand Prix? Jamen, jeg fik det største chok. Altså, det har været min drøm, siden jeg var helt bitte knægt, som alle jer på forreste række. Jeg sad foran TV'et og så Anne Gadegaard, Rabiens Drøm og alle de der fede hits, og jeg var bare, yes, det var det, jeg skal lave, og det er det, der har opdraget mig, og det er det, jeg har vokset op med, og jeg elsker at synge og lave musik og fyre den af på en scene. Så jeg var så lykkelig at tage hjem med. Og så nu, den helt store trappetrin til Dansk Melodi Grand Prix. Yes. Glæder du dig? Jeg glæder mig helt sindssygt meget. Er du spændt? Jeg er så spændt. Og det hele går så hurtigt og prøver at koreografi og dans, men jeg ved bare, at jeg kommer til at nyde det sindssygt. Og Lilo, du skal jo også være med nu her på lørdag. Hvad gik der igennem med dig, da du fik at vide, at nu er den der? Jeg tror noget af det samme, som Sigmund også siger, altså man bliver glad, og man bliver taknemmelig, og man har en vis form for ærefrygt, og det er jo kæmpe stort at få lov til at være med i Melodi Grand Prix. Og måske få lov til at repræsentere Danmark i Eurovision. Det er det, vi kæmper om. Exactly. Ja, altså i dag er vi jo her som venner og optræder for jer. Næste weekend, så er de næsten firma. Næsten. Men, ej, det vil jeg ikke mene. Nej, men der er alligevel en konkurrence, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Vi glæder os rigtig, rigtig meget. Er der nogen, jeg skal lige høre med det samme, er der nogen herude, der kunne tænke sig at spørge Lilo eller Sigmund om noget? Kunne du? Vil du gerne spørge om noget? Hvad? Nej, nu kan du ikke huske det. Det kan være, du kommer i tanke om lige lidt. Er der andre, der kunne? Op med hånden i... Ja. Ja, ja, ja. Hvad siger du? Har du set ham i X-Factor? Har du set mig i X-Factor? Ej, hvor fedt! Hvor mange har set mig i X-Factor? Op med hånden! Woo! Det var så hele Herning. Det var dejligt. Hvad siger du? Stemte du kun på Sigmund i X-Factor? Ej, hvor er du sød! Tusind tak! Brug du al din taletid på Sigmund? Ej, det er sød. Som sagt, så skal vi synge lige om lidt, og det er selvfølgelig tilladt at tage en masse billeder. I må gerne skyde alle de billeder, I vil. Og når vi er helt færdige her, så kommer vi altså over på den side derovre. I skal ikke gå derovre endnu, og I skal lige nyde momentet her. Så kommer vi over, så er der selfie og hele beduljen derovre. Og min bog! Ved, ja, Sigmund, du har jo skrevet en bog. Ja, jeg har. Og vi kommer ned med den, så der er mulighed for at købe den og få den signeret på stedet. Hvad hedder den? Sigmund. Alle navne er her. Den handler om mig og min rejse her fra Herning til stjernerne. We're not gonna spend our time on sleep. 'Cause
Nothing can stop it, no remedies to satisfy voice that will not help. Hold my hands up to the stars and I'll say my name. Tusind tak. Ah, hvor jeg bare glæder mig til på lørdag.